Hello. Can you see everyone? Yes. All right. Technology. Velkommen alle sammen til dette Team Sauerland pressemøde med promotor Kalle Sauerland, Viasat sportschef Peter Nørrelund og ikke mindst den tidligere 5-dobbelte verdensmester Mikkel. Du har haft lang tid efterhånden til at tænke over, hvad du vil med din fremtid. Hvad er det, du er nået frem til? Ja, nå. Jamen, skal jeg sidde herovre? Ja. Ja. Jamen, jeg har selvfølgelig haft lang tid til at tænke over min situation, og nu er jeg blevet far, og der er sket en masse husbyggeri, og en masse ting, jeg har haft rigtig meget at se til, så jeg har faktisk ikke rigtig tænkt over det før de her dage, som nogle af journalisterne her i aften ikke rigtig troede på det. Men jeg har ligesom snakket med Kalle Sauerland i rigtig lang tid, og vi har snakket lidt frem og tilbage, ikke? Og jeg har faktisk sagt til ham, at det er slut, og jeg nyder også mit liv uden for bokseringen. Men selvfølgelig er noget, der ligger i mig, som det her med at tabe en kamp, og det bryder jeg mig ikke så meget om. Og jeg har jo sagt så mange gange før, at når man først har fået en lille en, så har man et større ansvar. Det føler jeg i hvert fald, jeg har, og så kan man ikke bare ligesom lægge hjernen uden for ringen, og så bare bokse til man næsten dør. Så lige pludselig får man ansvar, og man kommer til at tænke mere over tingene. Men min status er nu, at jeg er tilbage. Jeg har trænet. Jeg har holdt mig i form. Jeg holder mig altid i form. Jeg synes, at jeg har selvfølgelig også trænet meget med nogle nye professionelle. Vi har haft meget at gøre med, og sådan noget. Ligesom holdt mig lidt inde i selve boksningen. Og det vil jeg nok altid gøre lidt, tror jeg. Man var aldrig mistet helt, men jeg kan mærke også, at jeg har brug for at komme i gang igen. Jeg er ikke færdig. Jeg er stærk stadig i de omgange, jeg har gået. Jeg har haft nogle sparringsomgange. Jeg har testet lidt mig selv og se, hvor jeg egentlig ligger hen, og det synes jeg også er vigtigt, når man endelig står der. Og så kan man komme med alle de undskyldninger på sidste kamp, og hvad skete der ikke, og har man trænet for meget og slå halvdelen af de slag, som vi gjorde i første kamp. Men jeg er sikker på, at jeg er stærkere end flot. Det vil komme tilbage efter med modstandere. Men jeg føler helt sikkert, at mine skavanker, selvfølgelig har man nogle skavanker efter alle de år, man har trænet så hårdt. Men jeg synes, at jeg lever rigtig sundt, og vi prøver altid at gøre tingene bedre og bedre. Mig og min fysisk træner og selv mit team. Og vi har haft rigtig mange snak om det, og der er mange tætpunkter, som ville have, at jeg stoppede. Men jeg vil gerne sige, at jeg er tilbage, og jeg er meget tilfreds med det, men det skal mit team også være, det er de også. Vi har snakket rigtig meget om det her de sidste par dage. Så, og hvordan vi gør det, og så videre og så videre. Og selvfølgelig er det også med, at den rigtige modstander skal være der. Jeg gider ikke at bokse en opvarmningskamp. Det har jeg snakket med Kalle også om. Det kan godt være, at man lige skulle varmes op, men det vil jeg ikke. Jeg vil op på toppen. Jeg er sikker på, at jeg stadig er der. Bare det, når man træner, så kan jeg teste mig selv på de områder. Og boksemæssigt er jeg helt klart med. Det er uden tvivl. Det kan godt være, at jeg snøvler lidt i dag, men det er fordi, jeg er halvsyg. Så det er ikke fordi, jeg har bokset for mange kampe. Så men det vil jeg i hvert fald sige, at det har været en lang tænkepause for mig. Jeg har ikke rigtig tænkt over tingene. Jeg har bare nydt lidt uden for ringen og været glad for at se de andre danske bokser og se, hvordan de udvikler sig, og selvfølgelig også i udlandet. Men jeg i hvert fald, jeg kan mærke på mig selv, at der er noget, der trækker i mig stadig. Og jeg har lovet mig selv, at jeg aldrig nogensinde vil lave et comeback om 5 år eller 3 år, fordi så er jeg løbet kørt. Det skal være nu eller aldrig, og derfor så har jeg valgt nu. Unfortunately, I didn't understand much of it, but knowing Mikkel, it was a lot of sense. For me, it's not a comeback. You know, a comeback is something you do after the years of being out the ring. You know, Mikkel Kessler proved to the world that he is one of the very best pound-for-pound fighters on the planet. Undoubtedly one of the best super middleweights,
undoubtedly probably the best Danish fighter there's ever been. That's without any question. The picture behind me, you'll see in the background in my office here, is a memory which stays with me and will stay with me forever, of the greatest fight to ever take place in Denmark. And the super middleweight division is probably the most exciting place to be right now. And for us it was clear it was such a tough fight, on both guys. I mean, if you look at Froch's performance against Groves, you saw what Mikkel took out of him that night in the O2 in London. You saw it exactly. I remember Froch going back to the corners in the 8th and 9th round and holding his body. He knows exactly what he went through. And I tell you one thing, whoever gets in the ring with Mikkel Kessler is a brave man. And I'm looking forward to making a big fight for Mikkel in the autumn. We're going to London, of course, the end of May, for what was going to be a massive night, Wembley Stadium between Groves and Froch. And we're not going there as tourists anymore, So that's obviously an option. There's of course there's a score to settle with a certain Californian. We've discussed with his camp many times that they've approached us. They approached us at the beginning of the year. At the end of the day, I don't think he really wants it outside of California, and there's not much we can do about that. We've made them substantial offers. They've laughed it off, although it's much more than they're earning at the moment. I offered them, I'm not going to mention figures, but I know the figures that they earn, and we offered more than they earn on a normal fight. Actually substantially more, to bring them over to Denmark. But we've been here before. We know what we're doing. I think we have a proven track record of delivering the big fights, and we look forward to something very special to take place later this year. Jeg har ikke lyst til at træne mig op i de her måneder. Jeg har ikke lyst til at alle de ting, der skal foregå op til en kamp. Jeg vil gerne gå all in, når jeg bokser en kamp. Jeg vil gerne møde de bedste af det bedste, og jeg har mødt alle de her, der var lidt, ikke fordi jeg har mødt dårlige nogen, og tage sådan en som, da jeg mødte ham på Atla, han var slet ikke dårlig, og det var også en god kamp. Men jeg har ikke lyst til det mere. Hvis jeg skal tilbage, så skal jeg tilbage på toppen. Jeg er ikke tilfreds med at komme tilbage med en warm-up.